Hej YouTube! Det er Lalleglad Emma! Vent, hvor er Lalleglad Sakina henne? Det er fordi Lalleglad Sakina, hun gik på toilet, og så kan man ikke gå ud før 3 timer siden, og så gik hun stå, eller så løb hun derud igen. Så ja, det er mig, hendes bedste veninde, Lalleglad Emma. Jeg savner Lalleglad Sakina. Jeg vil have hende tilbage. Hvad har du gjort med hende? Jeg er bare Lalleglad Emma. Jeg er din bedste veninde, eller Lalleglad er din bedste veninde, ja. Du er nemlig for seriøs til mig. Skal du sige fuck dig til mig? Jeg henter Lalleglad Sakina til at overtage pladsen. Okay, så henter video, Emma. Hvad sker der? Er det dig, der er video, Emma? Ja. Jeg har aldrig prøvet, hvor der er 2 på samme tid. Men måske skulle vi lave et lille nummer med de der 2 der. Hey. Jeg troede ikke, du var den lalleglade. Nej, men jeg var meget mærkelig. Video, Emma. Vil du være med til at lave lidt sjov video, Sakina og Lalleglad Emma? Det er vores ærkefjender, så. Det gør vi. Hvor er de henne? Jeg synes, at du ville hente. Jamen, hun er ude på toiletterne, nu kan du finde hende. Ja, jeg prøver lige at finde hende. Hej video, Sakina. Hvad nu? Du har fået nyt tøj? Selvfølgelig har jeg fået nyt tøj. Jeg har været ude sammen med video Emma. Så har vi været ude og shoppe. Og det jeg har købt er ikke til dig. Jeg er din søster, jeg er din tvillingesøster. Hvorfor gider du ikke købe noget til mig altså? Ej, hvor er du irriterende. Du må altså undskylde, hvis jeg sårer dig, men altså, jeg vil helst ikke have, at du skal være min tvillingesøster med. Jeg tror, jeg vil skifte dig ud med videoerne. Du ved jo, den her symboliserer, at vi er veninder. Det vil så tage noget tid for dig at forstå, hvad det er, vi har gang i. For du ved ikke noget om mode. Hvorfor vil du så ikke være min tvillingesøster mere? Er det fordi, jeg er pinlig? Er det fordi, jeg ikke betyder noget? Eller er det fordi, at du hellere vil have video, Emma? Ved du hvad? Vil du have den her? Så smider jeg den ind i dit klædeskab. Og ved du hvad? Jeg har faktisk aldrig været nærsynet, at du ved det. Og det burde I også vide. Lalleglad Sakina har aldrig været nærsynet. Siden min sidste video har det gjort ondt i øjnene. Jeg har skjult mig nede i en grotte, som hun lukker mig ind i. Jeg gider hende ikke mere. Men nu vil jeg så sige farvel, for du er ikke min veninde mere. Eller min tvillingesøster. Vi ses. Oh my god, du var det eneste, jeg havde. Ikke noget. Okay. Men jeg går alligevel. Vi ses. Whee! Klokken er så 6. Hun skulle være hjemme klokken 4. Nå, nu kommer du. Ved du hvad, klokken den er 6. Hun skulle være hjemme klokken 4. Så er der i poserne. Har du tøj, eller hvad? Ja, jeg har købt tøj. Som du kan se, jeg har købt et virkelig smukt tøj. Ja. Se, den er sådan rigtig pæn. Sådan, with wanted love. Så får det solbriller. Ja. Og ja, jeg var sådan. Ja. Ja. Hvad er det for en handske, du har på? Også det der tøj, du har købt. Så skal du nu blive ringer. Ja, hej det Emma. Ja. Et hvad? Ja. Venindhalskade. Er det venindhalskade, du har fået sammen med dig? Ja. Selvfølgelig.
Hej, det må altså undskyld. Det var bare en leg, mig og Video Emma havde. En lille lærersej til jer. Hvad mener du? Hvorfor skulle vi have en lærersej? Jo, men det er fordi, I bare altid så irriterende. Du er alt for seriøs og... Ja. Video Emma synes, at lalleglad Emma er alt for lalleglad. Så, men hun var så min bedste veninde, og nu er det så Video Emma. Men altså, det var bare en leg, og lige pludselig er det blevet til sådan noget seriøst halløjse. Så vil du være min tvillingesøster igen? Jeg håber ikke, det er en anden lærestreg. Bare roligt. Nej, men det er det ikke. Jeg lover det. Og jeg har ikke krydset fingre. Okay. Så vil jeg gerne være din tvillingesøster igen. Hvad med den venindehalskæde? Hvad skal I gøre med den? Jeg mener vel, at hun sagde, at vi skulle lave 2 mere, så vi kunne give vores tvillingesøster den. Her er din. Nej. Tak. Se, jeg har min egen. Så nu matcher vi næsten. Jeg ved bare ikke, hvordan jeg skal blive nærsynet. Jamen altså, jeg gætter på, at man kan få sådan nogle falske briller eller andet, og så bare lave dem ind til dem her. Eller et eller andet. Det håber jeg for. Jeg vil helst gerne matche dem. Men jeg går igen. Det gør jeg så også. Hej. Jeg vil altså undskylde. Altså det var bare en lærestreg. Fordi vi synes, I var sådan ret. Altså jeg synes, du var alt for lalleglad. Men det er også en dit navn. Ja, det lyder meget som dit navn. Ja. Nå. Du synes, det er for lalleglad. Det kan jeg synes også selv, hvordan jeg er. Men som du sagde, indgår det jo også i mit navn. Lalleglad Emma. Men hende tilgiver. Men hvad var den der? Værsgo. Mig og lalleglad Sakine har nemlig tænkt at lave en til vores tvillingsøster, som jeg laver en til dig. Grig. Tak. Du er en god tvillingsøster igen. Hvornår kan vi så være sammen med de andre, du ved? Video Sakine og lalleglad Sakine. Kan vi mødes med dem nu så? Ej, det bliver fedt. Men skal vi ikke overraske med et eller andet? Jo, det er en meget god idé, men hvordan skal vi så overraske dem? Jeg har lige downloadet sådan en ny app på min iPhone, som hedder... kan du lige hjælpe mig med at læse det? Make A different thing, ja. Nå, det er på engelsk selvfølgelig. Make a different thing. Hvad er det for hovedform? Nå. Kan vi bare gå over til virksomhed? Kan vi bare sige tillykke? Jo, det gør vi. Men vi skal have en gave til dem, fordi vi... Nej, jeg kan ikke finde på noget. Drop det. Lige. Okay. Pæsko! Ej, det er også pænt. Min. Hej. Tillykke! Nå. Hej. Tillykke! Subscribe. Like. Comment.
Happy birthday. Hvordan? Nu må jeg godt. Jeg er ikke glad med.